Hvad så sammen, du er velkommen til, min navn er Mojo, og velkommen til Sunderland episode 26. Sidste episode, drenge og piger, det bliver spicy. Jeg er glad for, at vi endelig kommer i gang med den sæson her. Fordi at i så lang tid har jeg bare ventet med at komme i gang med sæson 4, og var lidt i tvivl, om vi kan nå det. Men nu er vi i gang, så er der håb for enden af tunnelen. Og det bliver spændende. Så drenge og piger, ny sæson, nye trøjer, nye spillere, dog godt nok samme sponsor. Men altså, det tager vi til senere. Det er en spændende sæson, vi går i møde, drenge og piger, fordi at, som I nok ved, hvis I ikke har set sidste episode, en hektisk afslutning på sæsonen var det, hvor vi jo kæmpede mod Tottenham og Liverpool om hvem, der skulle have europæisk fodbold i den her sæson. Og jeg var også lidt, hvis vi ikke fik europæisk fodbold, så ved jeg sgu ikke rigtigt, om jeg gad optage sæson 4, for så var lidt, okay, så spiller jeg bare Premier League. Men, spoiler alert, vi klarede den. I aller sidste kamp vandt vi over Burnley, mens Tottenham, de tabte til... Ja, hvad var det, de tabte? Jeg tror, det var Leeds, de tabte, ja. De tabte Leeds, og det har så gjort, at vi har europæisk fodbold i den her sæson. Dog, så ved jeg ikke, hvad en syvendeplads, om det giver Europa League-kvalifikation, eller om vi går direkte i Europa League. Der er nogle playoff-runder her, men det kan jo selvfølgelig godt være, det playoff-runde 1 ud af 2. For der er jo altså sådan, at hvis Silkeborg de vinder, så skal de møde et andet hold. Og jeg ved ikke, om vi kommer ind der, det tror jeg ikke, vi gør. Jeg tror faktisk, syvendeplads, det er sikret plads i, hvad hedder det, Europa League-gruppespil. Så det bliver spændende, det bliver rigtig, rigtig spændende. Vi har i den her sæson 53 millioner, hvilket som er mere, end vi nogensinde har haft før. Jeg skal være det sige, gør. Hvis vi lige skruer lidt ned her i lønbudgettet, så kan vi godt få 67,2 ind. Det er okay. Vi kan nok godt købe en spiller eller to til det her, hvad hedder det? Ja, vi kan sagtens købe en spiller i hvert fald. Og vi kan måske også godt købe to. Nu skal jeg ikke lige vise trøjen for tidligt, det skal selvfølgelig være surprise. Men jeg har planer for, at den her episode kommer til at blive bedst. Som man nok ved, hvis I har set med på kanalen lang tid. Første episode af en ny sæson. Der laver som regel business, sørger for kontrakter og udviklingsplaner. Og så spiller vi en kamp til sidste episode. Og den kamp i dag, drenge og piger, det bliver mod Aston Villa. Wow. Spændende, hva'? Ja, jeg ved det. Jeg kan allerede høre kommentarfeltet snakke omkring de udebanebukser. Men der har vi dem, drenge og piger. Det her, det er trøjerne for den aller sidste sæson. Hvis vi starter med hjemmebanetrøjen, drenge og piger, så er den faktisk rimelig clean. Der er ikke det hele store. Sidste år, der var den mere rød med hvide striber. Nu er den mere hvid med røde striber. Så det er lige byttet rundt. Den har også et heroppe på ærmet, som nogle af jer måske kan se. Sådan et, det ligner lidt et bildæk, der har kørt over der. Men altså, i hvert fald. Tror jeg da mega fed. Jeg elsker også, at lignende de stopper her. Sidste år, der havde vi jo til at gå ned i sådan en V-form. I år, der kørte bare clean lige hen. Og jeg synes, hjemmetrøjen er banger. Udbanetrøjen, drenge og piger. Jeg tænkte, ved hvad? Fuck it. Nu går vi all in på at lave den mest crazy udbanetrøje. Og jeg skal være ærlig at sige. Jeg kan muligvis godt se, hvis I ikke kan lide bukserne på udbanetrøjen. For jeg skal stadig være at sige, jeg er ikke helt sikker på, at jeg dyrker dem. Og det kan muligvis godt være i næste episode. Jeg muligvis fjerner striberne på, hvad hedder, bukserne, fordi det er med greb. Men jeg siger det bare ikke, og trøjen, jeg er kæmpe fan af den. Og jeg synes, det er fed. Hvad synes I? Og så har vi modmandstrøjen her, drenge og piger. Og som I nok kan se, så er den også en lille bitte smule. Jeg vil ikke sige, om den er crazy, men jeg vil i hvert fald sige, den er anderledes fra de sidste sæsoner. Fordi, som I nok ved, de første to sæsoner, der mener, at de var blå. Det var faktisk, jeg tror faktisk næsten, det var den eneste fodbold målmandstrøje de første to sæsoner. Vi kom i Premier League, skiftes under armer, så skiftes til grøn. Og nu er den sort og hvid. Og jeg tænkte, ved hvad? Jeg synes godt, det ser godt ud. Og jeg er egentlig meget godt tilfreds med trøjen, målmandstrøjen. Jeg synes, den er meget cool, meget clean. Og elsker, hvad hedder det, printet på trøjen. Resten af, altså strømperne og buksen, de er bare helt sort. Jeg synes ikke, man skal gøre så meget på Mormands bukser og trøjer. Eller Mormands bukser og, hvad hedder det, strømper. De skal bare være, som de er. Og det er altså vores Mormands trøjer. Bare jeg kan lige se, at Hermansen er blevet 77, hvilket som er på tide, at han gik op i rating. Han har altså også virkelig fortjent det. Simon Kær, drenge og piger, tilbage for en ny sæson. Jeg tror muligvis, hvis jeg bytter ham ud, så kommer han til at være i januar, hvis han er derated for meget, fordi han er stadigvæk den bedste. Jeg vil sige, den bedste hårdspil, vi har lige nu. Og jeg dyrker ham stadigvæk. Det lyder forkert at sige på den måde. Men jeg kan stadigvæk godt lide Simon Kær. Og han har godt nok 12 millioner værd, så man kunne godt bytte ham ud. Men jeg klarer det sgu. Jeg kommer nok ikke til at skrive kontrakt med ham, der var mere end, altså, jeg tror han gik, han var, der var snak om, at han skulle stoppe efter det sidste, hvad hedder det, sæson. Jeg tror helt klart, han kommer til at stoppe til sæsonen, men han slår 100.000, by the way. Det er sindssygt. Alright, så skal jeg kontrakter med de fleste. Der er nogen her, som hvad hedder det, hvis vi ser her, så er for nylig skrevet kontrakt med Martial. Så den kan vi nok først, skrive under med ham igen. Igen, pisse ligegyldigt. Men jeg skriver nok en ny kontrakt med ham i januar, bare for at være på den sikre side. Men altså, de fleste har fået kontrakter, så nu er der kun én ting at gøre, og det er at give udviklingsplaner til de fleste. Alright, så er det på plads. Det gik hurtigt. Og lad os lige kigge på truppen egentlig, bare lige ordentligt set. By the way, jeg viste ikke i sidste episode, hvad hedder det,
hvem der blev, hvad hedder det, hvem der blev topscorer i ligaen, og om Lindgaard han kom op, det tror jeg ikke lov for, han skulle hvis ikke på Burnley, hvor jeg tjekkede lige inden. Og hvem der får flest assist og rent bur, og lad os lige kigge på det. Så kigger vi på topscorer liste her, Dakar Pia, og så kan I altså se, at Lindgaard han desværre ikke fik den anden plads for sig selv, men jeg vil stadigvæk sige, at udligne med Kane på en anden plads, det synes jeg altså, det er vildt af Lindgaard, som ikke engang angriber. Lad os lige huske på, Sadio Mane, han er godt nok venstre vinge, Kane han angriber, men stadigvæk, altså en offensiv midt i Lindgaard, som ikke har været med ind i 80-rated. Jeg synes, det er vanvittigt, at han kom op og tager en samt anden plads med Harry Kane. Det bliver Martial, der tager, hvad hedder det, første plads for flest assist. Der er rigtig mange, der er faktisk hele, hvad hedder det, 8 andre spillere, der tager den samt anden plads. Men Martial havde lige en assist med alle andre, og han fik de fleste assist i den klub, vi købte fra, som jeg stadig ikke kan huske faktisk. Men i hvert fald, Martial, han har spillet Premier League hele sæsonen, kun halv sæsonen for os, men han har så stadigvæk, hvad hedder det, flest assist. Og så har vi den her statistik, drenger piger, som jeg godt synes Hermansen kan være stolt af. Han har fået en tredje plads for flest rent bur, hvilket som også bare er en confirmation på, at han har haft en fuldstændig sindssyg sæson, og han har fortjent at gå op i rating. Han burde ikke være 77 rating, han burde virkelig være 85, fordi han har stået sindssygt. Og ja, Hermansen får en tredje plads bag Sar fra Wolverhampton Wolves, og Ederson fra City selvfølgelig, men altså, han slår Leno, han slår Alisson, han slår rigtig mange gode, hvad hedder det, målmænd, så det kan Hermansen altså godt være stolt af. Men det her, det er altså holdet, som det ser ud lige nu, som er uændret fra slutningen af sidste sæson. Vi har stadig alle spillere på bænken, vi har stadig alle spillerne på, hvad hedder det, første holdet, og der er ting, jeg gerne vil skifte ud. Spillere, der kommer til at blive 100%, jeg kan sige så meget, det bliver Hermansen, det bliver Scali, det bliver Nianzou, for nu bliver det Simon Kjær, det bliver Sørensen, så forsvaret her, jeg ikke tænkt mig at ændre på. Allan kunne jeg måske godt overveje at bytte ud, fordi han har ikke haft, altså han er stadig, han er en god spiller, men det begynder at derate. Jeg mener, at vi købte ham ind som 83, han har allerede derate til 81. Masengo har tænkt mig at beholde, Lindgaard har tænkt at beholde, Mbappe har tænkt at beholde, Martial beholder i hvert fald også indtil januar. Så der kommer ikke til at ske så meget igen, udover at jeg gerne vil have en ny venstremid, fordi vi har brug for, at ja, jeg kan godt forestille mig, at jeg måske sælger Brooks for at få pengene ind for ham, og så Day, fordi jeg skal i hvert fald have en ny udskiftet angriber, der har jeg en i tankerne, og så skal have en ny, hvad hedder det, venstre vinge, og så Køjse kommer på bænken. Så det er planen. Jeg vil gerne lige se, er han højere midt end Barber? Det kan vel egentlig være begge positioner, så det er lige meget, om det er en venstre vinge, eller en højere vinge, eller en højere midt, vi køber ind der. Men altså, det første jeg i hvert fald kommer til at gøre, det er at sætte Brooks på transferlisten. For bud på Neil? Yeah, fuck it. Vi tager den. Jeg bliver nødt til at bruge nogle penge her. Og han er udskiftet Neil. Han er godt nok en der har været her siden starten, men han er centralt defensiv midt på bænken. Så hvis jeg får ham ud, ja, jeg tror lidt til bænken. Ja, muligvis lige med centralt defensiv midt placering, så går jeg nok efter en der er uden kontrakt. Det bliver næsten nødt til, fordi de kontrakter der, jeg skulle ikke skrive dem, det var altid. Nu vi har så lidt penge lige nu, men jeg bliver nødt til at sælge Neil, fordi at hvis jeg skal have en banger venstre vinge, så skal jeg have pengene. Det bliver nødt til. Og endelig kom der et bud på Day. Kommer fra AC Alkmaar. 4 millioner. Let's go. Vi skal have ham ud. Jeg skal bruge en ny udskiftende angriber. Men nu skal jeg i hvert fald lige have Day solgt. Goddammit, live-forhandling er brugt sammen. Men jeg vil gerne lige prøve noget her. Jeg ved godt, der er mange, der kommer til at hadre, hvis jeg sælger Hermansen. Fordi han er jo, han er jo legende i klubben. Vi har haft ham i så lang tid. Men hvis jeg kunne få 18 for Hermansen, kan vi gå med på det? Okay, de vil stadigvæk. Okay, jeg vil så sige, de har også brugt 5 millioner mere end hver, hvilket som er en tredjedel. 17. Hvad siger til det? Kan de gå med på 17? Okay. Drenge og piger, vi sælger Hermansen. Okay, sindssygt. Det havde jeg ikke regnet med. Okay, ikke havde på mig vel. Men 17 millioner for Hermansen. Det er gode penge. Og vi bliver nødt til at lave. At han er så. Det er også bare fordi Hermansen er så vanvittig. Han har haft så sindssyg sæson. Også bare fordi han fik tredjepladsen for flest rent bur. Og det er sindssygt. Okay, der kommer bud på Brooks, by the way. 7 millioner. Accepter den. Vi får mange spillere solgt i den her sæson, men der skal også købes ind. Jeg ved ikke om Hermes. Jeg tror muligvis det er at sælge Hermesen, det var en fejl. Please sig, de brød sammen. Nope. Hermes ud af klubben. Holy shit. Okay. Det er vildt det her. Vi har 61 millioner, hvilket som ikke er meget mere, hvad vi startede med. Og nu skal vi ikke blot bruge en ny venstre vinge. Vi skal også bruge en ny målmand. Heldigvis er målmanden billigere, og jeg kunne gå efter en, der var lidt ældre, bare for ligesom at være på en sikker side, men vi skal bruge en ny målmand. Og så, i princippet skal vi ikke bruge en ny venstre vinge, fordi Køjt er fin. Men jeg vil stadigvæk gerne have mod. Dog så er målmandspositionen blevet mere. Altså, det er jeg skal have en ny målmand som det første nu. Og så bagefter, så må vi tage, den anden position. Men altså, wow, der er lidt rod i klubben lige nu. Vi skal have skiftet, målmandspositionen, så kommer Gitter på bænken. Vi skal have en ny venstre vinge, så kommer han ud stedet for Neil.
og en ny central defensive midt, og forhåbentlig også en ny højre bak. Så der kommer det nu, drenge og piger, vi skal i gang med transfers. Okay, den her hjemmeside siger, at han kan spille midtbane, angribende midt og defensive midt. Okay, der står, at han kan spille central offensive midt, central defensive midt og på midten. Så jeg er ikke sikker på, at han er god at have ude på kanten. Men til gengæld, han har også nogle vilde indlæg. Jeg har lyst til at prøve det faktisk, altså bare sige fuck it og fyr. Men jeg vil nok vente lidt. Men lige nu der er James Ward-Prowse faktisk min nummer 1 til at have på venstre midten. Og hans værdi, jeg ved ikke, hvad den siger, vi den skal have for ham. Men altså, den siger, at vi kun skal byde 34. Hvilket som sørger for, at vi stadig har mange penge til overs. Jeg bliver nødt til det her, sgu da. Damsinho. Damse. Damsefar. Dammemand. Jeg sad og overvejede i lang tid om Damsefar. Han var købet værd. Og jeg sad og tænkte over så længe. Til sidst tænkte jeg bare, ved du hvad? Go with it. Go with the flow. Han er 46 millioner værd. Er der nogen måde i hele verden, vi kan få 50 og så videre til super hele 25% samtidig med, I kan få Brooks? Hvis de kunne gå med på det, I gør. Imagine. Jeg tror ikke, de gider have Brooks, dog. Har vi solgt Brooks? Oh. Jeg tror muligvis, vi solgte Brooks. Men ved jeg, det er fint, at I kan få Day i stedet. Please ikke sige nej. Vi skal have 100 millioner. Okay, vi... Fuck mig. 55... så har vi ikke mange penge til at købe en ny målmand. 52 millioner. 50 millioner. Og så, hvad hedder det... Forestående nyt... Nej, vent. Der er spillerbyttehandel. Okay, det her det kommer til at blive sindssygt. Men hvis ikke de er på det her, så bliver jeg simpelthen nødt til at sige nej til det. Men I får også Koita. Og så må vi køre med en anden fra uden kontrakt igen. Det går I med på. Okay. Alright, det her det kan godt blive det dummeste køb, jeg nogensinde lavet. Fordi hvis jeg får Damsgaard, så ved jeg ikke, om jeg har råd til en ny målmand. Så håber jeg virkelig, at jeg kan få en eller anden oldgammel målmand. Fordi det er kun en sæson, så det er ikke fordi det er slemt. Men Damsefar, han er altså lige der. Og jeg vil gerne have ham. Han har gameface. Og jeg tror faktisk ikke, det er fordi det bliver så stort problem igen. Fordi vi har 3 millioner plus 186.000 i lønbudget. Vi skal dog bruge jeg ved ikke. Vi har ikke. Jeg kunne ikke finde Brooks. Har vi solgt Brooks? Jeg kan ikke huske. Der er sket så meget indtil videre i det her vindue, så jeg ikke kan huske det. Men Dams skal måske også have... Ej, han får faktisk kun 6... han skal ikke have den største løn, faktisk. Men, hvis det kan... jeg skal ikke skrue den op. Kan du få 50 i stedet? Kan han gå med på 50? Du skal ikke gå op! Det er ikke sådan, det fungerer, dude. Sure thing. Du kan få... Okay, du får 55. Og så kan du få 800.000 i transferbonus. Please. Jeg skal se ham i trøjen. Jeg skal se ham i trøjen, drenge. Jeg skal se Damsefar i trøjen. Ej, hvor er det smukt! Det her det er det, jeg drømte om hele tiden. Damse. Han er dyr. Men hold kæft, hvor er han også lækker. Men naturfisk, jeg så det bare og tænkte, wow, er han virkelig så god? Men altså, han er også en af de, hvad hedder det, når man går ind på gold.com, så er han også en af dem, der ligger derinde. Wow. Hoodie 90. Hvad så med frispark? Ja. Altså, Martial tager frispark. Ikke længere. Det gør Damse. Jeg ved ikke, om vi kunne købe Ward-Prowse, og så muligvis få ham derud. Men ja, og hvad så med lange afleveringer? Er det også... det er også Dams. Dams tager alt undtagen at være anfører. Ja, det er de to måneder, vi har i forvejen. En, der er 68 rated. En Bulka, som jeg ikke ved. Kunne ikke forestille mig, han er fantastisk. Olofsson. Spiller i Midtjylland. Men Radetzky. Jeg kigger lige videre, ikke om Radetzky. Han ligger øverst på listen lige nu. Jesus Christ, der er der rummet 93. Fisk er super. 230 millioner. Vi er der næsten. Okay, han er jo vanvittig. Så... Chesney. Hvis jeg kan få ham for den pris, jeg siger, han skal gå til, så vil jeg have Chesney. Kan få Chesney 12 videre til at slå på 15? Altså, vi kommer ikke til at sælge ham videre alligevel. De vil have 14. Kan vi gå ned på 13,8? Kan vi gå med på det? Vi får Chesney, drenge og piger. Holy shit, vi får Chesney. Synes, fuck Hermansen. Vi har Chesney. Wow. Men, okay, han har en rimelig høj løn, men stadigvæk, det er Chesney. Så længe vi bare kan se os selv have nok penge til overs til at få uden kontraktspillere til bænken, så vil jeg ikke have noget imod. Kan han gå til 2 år? Jeg er lidt ligeglad egentlig, om det er 1 år eller 2 år. Ignorerer fiskersul. Okay, der skal ske noget her. Vi fjerner bonussen. Og skruer lige din løn lidt ned, fister minister der. Du får 65.000. Og så kan jeg muligvis gå med på, at du får 500.000 om ugen. Og hvis ikke du går med på det... Det er ikke sådan, business fungerer. Du kan ikke bare gå op igen. Altså... Hvis han går op igen nu, så siger jeg fuck it.
Han bliver fed. Okay. Ja, ja. Okay. Så meget vigtigt, jeg tror heller ikke, han er Radetzky. Jeg skal virkelig... Altså, jeg vil gerne have mange penge til år, når vi skal have uden kontrakter. Så, ja. Jeg troede godt lige, Snashy, han ville komme til klubben, men... det ser ikke ud til, at det kommer til at ske, men prøv lige at overveje for Chester til klubben. Vi byder 7,5, og så har vi altså gode penge til overs, og ja, ingen problemer. Antonio Conte var sæt, tag ham. Så jeg tager ham, kraftedeme. Han skal have en rimelig høj løn, men to be honest, når vi har så mange penge, som vi har for at købe en lidt værre end i Chester, så kan jeg sagtens betale hans løn. Jeg kan da betale mere end hans løn. Men hvis de kommer et bud først, de kommer og siger, eller de kommer ikke at sige noget, men det er fint nok. Du kan få 78. Det burde han rigtig godt kunne være til. Og det gør han. There you go, drenge og piger. Vi har en ny målmand. Prøv at høre, i starten så var det dumt at sælge Hermansen? Nu er det slet. Hvem er Hermansen? Nej, men altså, legit, jeg har ikke noget mod at sælge Hermansen længere. Wow. Lukas Radetzky er vores nye keeper. Sindssyg signing. Og jeg tror faktisk, vi har vores første hold lige der. Det er faktisk vildt. Og Mbappe, er han gået ned i rating? Det var ikke lige det, jeg ville se. Fra Mbappe. Jeg skulle lige så sige, det er kun Skalli, vi mangler at gå op i rating til 80. Og så har vi et fuldt 80 hold. Jeg tror også, at Simon Kjær går ned i rating. Og Allan. Okay, drenge og piger. Det falder sammen. Allan, Simon Kjær og, hvad hedder det, Mbappe går ned. To be honest, lad os lige kigge på det her godt. Vi har en 34-årig målmand. En, hvad hedder det, 35-årig centralbak. Vi har en 33-årig central defensive midt. Og så har vi en 32-årig højre midt. Vi har så lidt gamle spillere på holdet. Og de begynder at derate nu. Det er ikke fantastisk. Alright, så der var faktisk ikke, fordi der var det helt store spiller derinde. Jeg kunne finde to centrale dimensioner midt, der havde lidt, hvad hedder det i sig. Den ene gang 32 gammel, hvilket er lidt ærgerligt. Og han griber til 31. Er det ikke fantastisk? Men altså, Marius Butler, whatever. Han hedder faktisk Bulte, tror jeg. Jeg har faktisk ikke det. Han kommer altid til at spille en kamp alligevel. Det er derfor, jeg egentlig godt kunne tænke mig på. Altså, jeg savner faktisk det dag nu, fordi... Ja, han kunne det mindste komme ind og rent faktisk gøre noget. Jeg er ikke sikker på, om han kan. Ja, alt det jeg lige sagde med, at jeg savner Day, og at ham der bylte, så han ikke kom ind og gøre noget. Glem alt, jeg lige har sagt, fordi jeg kommer i tanke om senere hen. Jeg fik ikke solgt Day, fordi som jeg kan huske, det gik det brød sammen med AZ Alkmaar. Så derfor har jeg ikke simpelthen at købe den angriber og bare fokusere på centralt defensiv midten. Så alt jeg lige sagde der, pisse ligegyldigt. Men ja, med de penge, vi brugte på Damsgaard og Radetzky, så bliver vi næsten nødt til det. Og så fandt jeg ham her, Diego Dem, som faktisk har nogle okay stats, hvis I kigger på ham her. Han har faktisk nogle rimelig sindssyge stats, så jeg tænkte, og han har også gameface, så jeg tænkte, det må være et eller andet, han kan. Så Diego Dem kommer til at højst sandsynligt skifte, hvad hedder det, Neil ud, hvilket som er perfekt. Med de stats der, vil han så gå med på at få 38 i løn? Jeg troede lige, den ville sige, søgs på grillen, taber. 38, jeg troede, det var lidt, men hvis han skal have så høj en løn, det må være et tegn. There we go, Diego Dem. Er ny udskiftet centralt Tim Schmidt. Nice. Mobile 2, tak og piger. Han er... Holy shit. Dude, mand. Altså, han er godt nok... Altså, wow. Jesus Christ. Han kunne være starter. Hvis alle ikke klarer den godt nok, så har vi dem. Jeg tror faktisk, jeg vil skifte trøjenummer. Jeg tror, jeg vil give, hvad hedder det... Mikkel Damsgaard nummer 11, fordi den havde Mads Bæk, og han er udskiftet centralt back, så det giver ikke nogen mening, han har den. Og så tror jeg, hvad hedder det, Radetzky, som vi ellers købte ind. Ja, han har nummer 1. Jeg tror faktisk, at det ikke bare når vi bliver, hvad med nummer 13, er det taget? Det har Lukas Dier, det kunne vi godt give ham, men ved du hvad? Han er vores nye første målmand, så lad ham beholde det. Og der tror jeg så, vi har holdet, drenge og piger. Der tror jeg, vi har holdet. Jeg håber virkelig ikke, at enten Simon Kjær, Allen eller Mbappe, de går ned lige forløbigt. For det vil være lidt, lidt skræmmende, men altså, ja, jeg tror, at det der, det er det for nu. Lad os komme videre i vinduet, og lad os se, om vi, ja, lad os se, hvad der skal ske. Bare var Lindgaard lige gået 81. Det gør mig alligevel lidt mere glad, efter Mbappe og dem er gået ned, at Lindgaard, han er gået op. Det var dejligt, det mindste. Apropos af Mads Bæk Sørensen, FC Porto kommer og byder på ham, det kommer ikke til at ske. Fordi at han er en solid udskifter. Altså jeg vil kun sælge ham, hvis jeg kunne se mig få en bedre end ham. Eller fordi jeg virkelig har brug for en anden. Fordi han er på bænken, så han er ikke så vigtig igen. Men altså ja, og Bubu Skalli igen afslår det. Jeg kan ikke se, hvorfor jeg skulle sælge ham. Han er igen en vigtig spiller. Bubu Marcel også. Og gæt hvem det kommer fra. Ja, yeah, ved hvad United? I har fucket ham op for meget i virkeligheden. Så det kommer ikke til at ske. Han er vigtig for os. Selvom vi kunne måske godt få en der lidt ældre end Marcel. Og så en der bedre, men til Bjørnest. Vores hold er allerede for gammelt. Så jeg tror, vi kører med det. Bare med Masengo lige gået 85. Holy shit. Okay, sindssygt. Jeg glæder mig utrolig meget til at se, hvad Radetzky kan. Om han, altså han burde jo i princippet være bedre end Hermansen nu, hvor han er 6 ratings bedre.
så burde han jo egentlig at ikke have problemer i målet. Jeg glæder mig utrolig meget til at se, hvad Damsgaard kan. Der er dog det lille problem, at vi har jo ikke fået, hvad hedder det... det bliver, altså, to be honest, vi mistede... vi mistede Køjta på det, og han skulle være udskiftet i stedet for Brooks. Vi har mistet Brooks, men vi har ham Neil her, som er lige så god som Brooks. Så det er ikke fordi, det er det helt store. Hans hår er godt nok det grimmeste, hår i hele verden. Det burde de virkelig fjerne i. Men, Damsgaard, han har 90 hurtighed, hvilket så også er sindssygt. Men, lad os komme i gang med første kamp for den her sæson. Og sidste kamp for dagens episode, som også er den første for dagens episode. Skal selvfølgelig siges, at Aston Villa, det er nok et hold, jeg vil simulere. Hvis ikke det var på grund af, at det er den første kamp i sæsonen, og det er vigtigt med en god start. Men altså, jeg kommer til at simulere flere kampe i den her sæson, jeg gjorde sidste gang. Fordi at, som jeg nok ved, FIFA 23 kommer snart. Og hvis jeg skal nå at være færdig med sæsonen herinde, så er det nok en god idé at simulere. Men drenge og piger, jeg bliver nødt til at se intro for det her, fordi at, jeg glæder mig til at se startopstillingen for vores hold. Kom så, Stevie G, vis hvad du kan, mand. Carlsen op i angrebet. Jeg føler lidt, han muligvis godt kunne være en akademispiller. Fordi han ligner en akademispiller. Og jeg har aldrig hørt ham før. Så gav han er en anden svensk. Det er ikke Sarsens Region, for det er Åstrøm, tror jeg. Men her har vores hold Radetzky i målet. Skalli, Niansu, Simon Kjær og Sørkjær, det samme forsvar, som vi sluttede af med sidste sæson. Det samme centrale divisionen med Senko Allan, og så Mbappe, Lindgaard, og der er han, Mikkel Damsgaard og Anthony Martial i angrebet. Vi har altså et hold, der kan vinde Europa League i år, og det er målet. Ikke nok med det. Det er lidt træls, ikke? Fordi hvis I kommer top 4, så er der Champions League næste år, men jeg kommer ikke til at spille en sæson mere. Så det bliver lidt træls. Så derfor, hvis I skal gå efter noget i Premier League, så skal det være top 3, bare for at sige, at vi har fået medaljer med Sunderland. Men drenge og piger, nok om det. Lad os komme i gang med kampen. I det nye hjemmebane, tror jeg, bare det var ikke, fordi vores udbane, tror jeg, var vist lidt for tæt på Aston Villas hjemmebane. Og vi har ikke en tredje, tror jeg. Så det sucks, men vi kommer i gang. Der er faktisk ikke så meget forskel, hvis jeg tror, jeg. Det kan godt være, det går helt irriterende. Men vi må leve med det. Lad os komme i gang med første kamp, som bliver imod Aston Villa. En kamp, som vi skal vinde. Alright. Med det samme vælger jeg lige at skifte trøjen til udbane trøjen, fordi at jeg kunne simpelthen ikke holde ud til at se det der. Jeg kunne ikke se forskel. Og jeg gad ikke se det på det i så lang tid. Så vi gæster lige kampen. Jeg havde spillet et minut, og så valgte jeg at ændre det. Men så vi gæster lige kampen. Lindgaard, han har bare ikke tabt det over sæsonen. Here we go. Mbappe til Masengo. Masengo ligger han til Lindgaard. Lindgaard ud til Damsefar. Damsefar har bolden nu. Kan vi gøre noget med ham? Tager et træk der. Vanvittige scener. Ligger han tilbage til Sørkin. Tilbage til, Allan. Allan. Finder... hvad gør vi her? wow. De kommer bare igennem som... en kniv, der bliver... altså, en varm kniv igennem smør. Det der, det var alt for dem. Var han ikke offside? Var han sikkert ikke, men there you go. Så vi er bagud. Det er derfor, vi har Lindgaard. Legit. Aston Villa-fase var ikke engang færdig med at juble. Og Lindgaard ødelægger lige deres dag. Prøv lige at overveje det, der går. Martial ligger derover. Han tager trækket over til venstrebenet. Finder sådan en lang hjørne. Og Martinez når ikke ud til den. Og så ødelægger vi lige. Nej, det var ikke engang Martinez, der stod mål lige meget. Men der går Lindgaard. Altså, det er derfor, vi elsker Lindgaard. Han er muligvis ikke den bedste spiller i klubben. Ratings. På ratings. Men han er min stjerne. Han er, altså, han... han er for vild. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Han er sindssyg. Damsgaard over her. Muligvis en lille mulighed til os her. Lægger han tilbage i banen. Der blev lige blokeret, men Damsgaard prøver at få sin første assist. Dog kommer ind til Martial. Ved ikke, det var egentlig, jeg ville lægge ned til Lindgaard. Okay, sindssygt. Men muligheden var der for at gøre det til 2-1. Nu skal de ikke have en chance her. De får en rimelig god chance her. Leon Bailey dernede. Se om Sir kan lukke ned for ham. De får hovedstødet. Heldigvis har Radetzky styr på den. Første halvleg over. Jeg skal være ærlig at sige, jeg vil meget gerne have en sejr den kamp her. Men jeg vil også sige, det er ikke fordi vi ligger fortjent at vinde den her. Jeg synes, at vi har spillet fint. Brighton førte bare VAR, så vi det. Men altså, lave en udskiftning her. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne tænke mig at lave en udskiftning. Ved du, Demme kommer ind i stedet for Allan. Fordi jeg gerne se, hvad han egentlig kan. Til gengæld, Allan har 68 pace, Demme har 7, altså okay. De bør også have centralt livsmæt, det er ikke vigtigt, men ja, lad os se, hvad Demme han kan. Han står som centralt livsmæt, så det er ikke fordi hans position den bliver så synlig at se igen, men altså, han er en rating værre end Allan, så vi spiller se, hvad han kan. Så er en barbe ude på ballade igen her måske. Finder Lindgaard. Der er masser af plads til Martial igennem her, drenger og piger. Så sættes den ind, og there it go. 2-1, drenger og piger fra bagud 1-0.
til at få en 2-1. Martial gør det. Det er de to spillere, der har scoret den her kamp, som jeg gerne vil have til at score. Lindgaard og Martial. Uha, det er det er smukt. Og der vi går. Vi fører kampen. Alright, nu skal vi bare se den her ud. Jeg vil gerne have et mål med, bare lige for at, hvad hedder det, konfirmere sejren. Lige for at, ikke konfirmere, det er for altså. I ved, hvad jeg mener. Det vil være godt med et 3-1 mål, bare lige for at være lidt mere sikker på den her, fordi at lige pludselig så kommer der en Aston Villa chance ud af det blå, og det kan vi ikke have. Så godt kommet det. Skalli, mand! Mm! Oh, joj, joj. Radetzky, kæmpe redning. Men altså, de er tæt på nu. Og nu skal vi lige lukke ned for dem. Simo Kjær med en mistimet tackling der. Åh, jeg kan ikke lide det her. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan virkelig ikke lide det. Godt kom ind en barbe. Den ryger dog tilbage til Aston Villa spiller. Så får der bolden fra dem. Gå nu væk. Bailey kommer ind. Lindgaard får taget den. Kan vi få... Oh my god, de er stadig på bolden. Hvorfor er de stadig på bolden? Oh my god, Demme kommer ud og laver en fin blokering. Men de har stadig bolden. Nej. Lacazette. Nakamba. Åh, gå søst. Kan de ikke bare lige... Gå væk med dig, mand. Nej. Oh my god, mand. Radetzky. Hvad laver du? Du skal have den her. Synes, han har holdt på bolden. Men hvorfor kan det ikke... Ej, hvor er det sygt. Det der er godt, det er det mest frustrerende mål i FIFA, fordi de spiller bare rundt, og du tager hele tiden bolden fra dem, men altså, du laver blokering efter blokering efter blokering, men den ender bare for fødderne, så vildt igen. Og så når den endelig kommer ind og rammer Radetzky, der stod den, da han rørte den. Så hvorfor kunne han ikke banke den væk? Åh, Dams. Kom så, Damsgaard. Kom så, Damsgaard. Lige sidste træk mere her. Ja tak! Straffe! Straffe! Damsgaard tilkæmper sig straffe. En gylden mulighed her. Martial, du... Oh, skulle vi give den til Damsgaard? Ved du, vi giver den sgu til Damsgaard. Jeg ved godt, det er måske et dumt tidspunkt, fordi han er 63 meter for straffespark. Men hvis han kan score den her på sin debut. Vi sætter den over til højre. Og... Det er i orden. Det er fint nok. Der er 37 kampe tilbage. Masser af tid til at gøre det op igen. Nej, vi kommer til sidste tid af kampen. Jeg vil ikke magte, hvis Aston Villa lige skal have en chance her. Det kommer de heller ikke til. Åh, det gør det måske. Men ellers godt komme ud af skalle. Prøv at sørge for, at vi kan give dem et indkast her. Kaster den ned til en helt fri Pasalic. Skalle her. Må Mark lige komme ind og blokere. Okay, de har faktisk en chance. Der er absolutely no way. Åh, godt komme ind og Simon Kjær. Væk med den bold. Så vil vi tage... uklart. Jeg skal være lidt sige... hvorfor skulle jeg så... Jeg tænkte bare, det kunne være fedt, hvis Damsgaard havde skruet i sit første kamp. Men... han er 63 meter på straffespark, hvorimod Marcel er 81. Så det... det var dumt. Men i hvert fald, drenge og piger, så er det altså også her, at jeg gerne vil afslutte den første episode af den nye sæson. Jeg håber, at I er lige så excited for den her sæson, som jeg er. Det bliver den sidste sæson i den legendariske sådan karriere. Og i næste episode, så har vi sådan nogle store kampe. Vi har en Liverpool-kamp, som jeg 100% kommer til at spille. Så har vi en situationskamp mod Norwich. Og så tror jeg faktisk måske vi kan simpelthen Southampton og Crystal Palace også spille Tottenham. Og så måske de kampe her. Og så det kan faktisk næsten være, at vi gennemfører både hele, resten af august, september, oktober måneds, episode. Hvilket så kunne være sindssygt. Der kommer nok også Europa League en gang herover, så det kommer vi måske til at spille stedet for. Det kan være Europa League, det kommer nok ind i her. Så det kan være næste episode, der bliver Liverpool, Tottenham og hvem ender med Europa League. Jeg glæder mig i hvert fald sindssygt meget til at se, hvem vi skal møde. Og det er sådan lidt, vi har gennemført sæsonen i League One, Championship og i Premier League. Og vi har stadig haft en europæisk kamp, så det bliver, altså det er en kæmpe milepæl, vi rammer næste episode med vores første europæiske fodboldkamp med Sunderland. Men ja, tak for at smide med mig. Smid et like, subscribe, og det der vil se nye, og så ses vi til næste video. Min navn er Amor Joy, skal du ud. Peace.